Prøv lige at se nogle store bobler, Amalie kan lave. Jeg beklager, at jeg ikke har fået lavet så mange videoer i dag. Bam. Det er fordi, jeg er ved at male, ikke også, Amalie? Så vi ikke rigtig har tid til at lave så mange videoer i dag. Men Amalie er skam kommet hjem fra skole for længe siden. Har du ikke tyggegummi? Kan du også lave bobler ligesom Amalie? Vi kunne lave en konkurrence, hvem du kunne lave den største boble. Nej, jeg kan ikke lave bobler. Kan du ikke? Og lige før, så sætter den sig på min næse. Prøv igen, Malte. Kan du lave en stor af? Der. Har du vist Sofia, hvad hun skal gøre? Ja, det har hun gjort. Er det svært, skal jeg? Jeg vil have den med den. Men jeg tror, jo større tyggegummi du har i munden, ikke? Jo større bliver din boble. Nå, så tager jeg alt det med. Ej, nej, det skal du også passe på. Men jeg tror, jo større at tyggegummi er, jo større tror jeg faktisk, man kan lave bobler. Mm. Se, er det tykt tyggegummi, så kan man større og større, og så bliver det mindre og mindre tyndere. Og så når det bliver helt tyndt, så springer det. Mm. Jeg tager alle dem her i munden. Bare prøv at se, hvor mange I er tilbage i skålen. Det var nogen, vi købte i Netto. Og hvad fedt smager bedst? Må jeg prøve at smage et jenka? Skal du bare lige pakke ud for mig? Faktisk er det min yndlings. Ej, hvad den her stol, den knager bare, den ikke bare sig sammen. Tak. Så kan vi alle sammen lade bobler. Nej, jeg kan ikke få noget af det. Mm. Er det tyk nu? Mm. Jeg kan ikke bare have med hjemme omkring grænsen, og så siger jeg, hvem der vandt. Mm-mm. Kan du finde noget at lave bobler, mor? Nej. Ikke i dag, men far har faktisk også lavet mad nu, jo. Kom, vi skal ind og spise. Vi skal faktisk ind og have kylling. Nej. Okay. Hej, Sofia. Skal I have dukkerne med, når vi skal spise? Nå. Her. Og prøv at se, hvad der var i min Riviera Mason æske. Muslingeskaller, man kan pynte med. Små muslingeskaller. Sådan nogle champagneglas, der står en joy. Er de fine? Og så denne her til at handle på, og denne her lille bakke. Det var det, der var i min pakke i dag fra Riviera Mason. Nu skal vi også spise, Pia. Nej, jeg har ikke noget at lave så mange videoer i dag. Nej. Fordi... Jeg lavede bobbe. Men jeg har malet en del. Nu er det blevet meget mere hvidt ud. Det hjælper på det. Men det er stort arbejde. Mor, ved du hvad? Nej. Før lavede jeg en boble. Gjorde du? Mm. Nå, skal vi ikke lege? Vil du ikke lige slå fjernsynet, skal? Ja. Jeg synes, vi skulle lege gætte dyr, når vi spiser. Vi har ikke lavet så mange videoer i dag.
Undskyld, var det din første boble? Undskyld. Det så jeg ikke. Må jeg se? Far, nu kigger vi på begge to. Hvem slår den største boble? Ja. Sæt jer der på bænken, skat. Far var så sød og mad. Og de søde abonnenter skal jo også se dit ur, Thomas. Du er ude at løbe. Ej, hvor er det sejt. Så kan jeg det alt muligt. Så kan man se, at jeg har løbet i dag. Wow. Så kan du se alt muligt på det løbeur. Man kan se, hvor jeg løb her. Åh ja, der er sådan et GPS. Ja. Ej, hvad er det sejt, du er. Ja. Kan jeg altså godt forstå, at du set først nye ur, Malle? Både et ur og et løbeur. Nå, skal I have lidt mad? Og så kan vi lege gætte et dyr. Ikke en boble. Skal vi ikke spise nu og lege gætte et dyr? Jo, det synes jeg. Så kunne jeg også spytte... Okay, det er fordi Sofia ikke kunne lave nogen boble før. Se, det er fordi du skal have mere tyggegummi i munden, skat. Det har jeg prøvet at forklare hende. Jo større det er. Det var kun tunge, der kom ud. Du ved, jo større det er, jo større er chancen for, at man kan lave en boble. Pas lige på det der. Vi leger gætte et dyr, for vi har heller ikke lavet så mange videoer i dag, så nu skal vi da også lave lidt underholdning til vores søde abonnenter. Oh. Wow, flot. Du er også sød, du har lavet mad, skat. Hun prøver jo så godt, hun kan. Amalie, du skal altså være sød og bruge en gaffel eller en ske. Du har fået en gaffel, ikke? Sofia, har I taget tyggegummi ud nu? Ja, godt. Nå, det må du meget undskylde. Du skal også lige tage det der. Skal vi ikke lege gætte dyr? Det var ikke dig, jeg snakkede til. Du skal starte. Okay. Jeg starter med dyr. Okay. Det kom lige lidt hurtigt. Jeg skal lige tænke på et. Jeg er altså hurtigere til at tænke end far. Hvad streg. Jeg har et dyr allerede nu. Okay, er det et stort dyr? Nej. Hvem? Ja. Det var i Danmark. Talent? Ja. Talent. Du var lidt usikker på det? Nej, det er jeg ikke, men det er ikke så tit, man ser det. Er det en kravling? Ja. Ej, hvordan kunne du vide det? Det kætter dig. Min hjerne sagde bare, kravling var det samme. Mm. Og så tænker jeg efter, hvad ved jeg om en kravling? Ikke en dyt mand. Ej, hvor er det god, skat. Ja, du fik en dyt mand. Hvad sker? Du skal altså ikke have det der i munden, når du spiser. Nej, jamen, du synes ikke, jeg kunne huske noget om en kravling. Ja. Nå, men så er det jo min tur til at finde på et. Så skal jeg jo alligevel komme på et. Ja. Jeg tager det her nyt koldt vand. Fantastisk. Nej, det er en tip til gamle. Værsgo, tag det. Så er det far til at gætte. Er det koldt? Ja. Det er jo dyr. Hold da op, Malle. Du har brug for vand. Jo, jeg har et dyr. Ja. Okay. Er det et lille dyr? Nej. Det var det i Danmark. Nej. Er det Afrika? Ja. Er det Spanien? Nej, jeg tror ikke, det er i Spanien. Er det et stort dyr? Ja. En bjørn? Nej. En giraf? Nej. Er det et farligt dyr? Mm. Jeg tror ikke, man skal komme tæt på det. Kan man have det som kæledyr? En tiger? Nej. En fuglelæder? Nej. Ej, det var et stort dyr, ikke? Et stort dyr. Jeg har ikke set nogen stor fuglelæder fra. Lever det i vandet? Nej. Er det en elefant? Nej. Hvad ved for en ledtråd? Er det et næshorn? Nej. Hvad ved for en ledtråd? Kan det også flyve? Nej, det lever på jorden, og det er et stort dyr i Afrika. Skal der bare gætte? Det er ikke en elefant, og det er ikke en næse, eller en giraf. Nej. Og undskyld. Jo, det har horn. Næsehorn. Nej. Det har jeg sagt. Har det horn? Det er et stort dyr med horn, og det er ikke næsehorn. I må godt gætte med derhjemme, I søde abonnenter. I kan jo nå at skrive kommentar, inden svaret kommer. Ikke mega stort. Altså ikke lige så stort som en giraf og en elefant. Elefant er også stort. Ja. Altså et dyr, der har horn og lever i Afrika, det er stort, ja. Og det er ikke så farligt. Og jeg tror, at hvis man kommer tæt på, så tror jeg godt, det kan løbe efter en. Er du sikker på, at det er dyr, jeg kender?
Ja. Kender jeg det? Ja. Er det? Nej, det har du ikke horn. Det er da ikke horn, Sofie. Det var mærkeligt. Hvad for en farve er? Jo. Er den brun eller grå? Brun. Okay. Jeg kan have det brun, ja. Er det et af de der med horn, som din mor sagde i Afrika? Ja. De der, jamen jeg kan jo ikke huske, hvad det hedder, de der spirgevier der, der hopper rundt. Spirgevier? Lyngvier, hoppe her og... Nej, det er ikke sådan noget, de der hopper. Hvad er det, de hedder? Skal jeg sige det? Ja. Det er en gnu. En gnu, det kender vi da ikke. Jo, ja. Nej. Gør I? Kender I en gnu? Jo. Nej. Kender den der fra Løvens Konge? Jeg kender den godt. Nej. Jeg kender altså ikke en gnu. Gør du, Malle, der er så klog? Jeg kender den godt. Gør du, Sofia? Alle de der dyr, der løber ned igennem kløften. Kan I ikke huske det? Jo, alle de dyr om den. Det er der gnuer. Ja, det hedder glo. Glo? Hvor sød. Glo. Nå, det vidste mig og Malle altså ikke. Så er det Malles tur. Nå, så er det bare mig, der ikke vidste det. Ja, det er også i orden. Malles tur. Det var bare lige det første dyr, jeg kunne komme. Den er mig. Og hvis ikke jeg har optaget mig selv så meget i dag, så er det bare fordi, jeg ser rigtig træt ud, efter jeg er ude og male, og jeg skal i bad om lidt. Og ja, så derfor har jeg ikke optaget mig selv så meget i dag. Og jeg har også lidt klø i mine øjne, fordi jeg har noget allergi. Så jeg får lidt røde øjne nogle gange om sommeren. Jeg har tænkt. Nå, nu er det Malle. Er det stort dyr? Nej. Lever det i Danmark? Ja. Er det lille? Ja, det er lille. Lever det i vandet? Det lever ikke i vandet, det er heller ikke en mus. Lever på jorden? Ja, men det kan også flyve. Flyve, ja? Nej, det lever ikke på jorden. Det lever kun i luften. En flyve? En gråsborg? Nej. En flyvefugl? Nej. En solsøj? Nej. Det er ikke en fugl? En bi. Er det en fugl? Mm-mm. En bi. Det er ikke en fugl. Nå. Altså noget, der kan flyve, der ikke er en fugl. Er det insekt? Det var lille. Så er det jo meget lille. Ja, jamen, jeg tror ikke, det er et insekt. Nå. Er det en bille? Jeg tror altså ikke, det er et insekt. Men sidst, hvis jeg bruger... Er det kylling, der er i? Ja. Sidst, hvis jeg kylling i kaj. En ledtråd. Ledtråd. Ja, vi er ikke så gode i dag. Vi vil gerne være en ledetråd. Det starter med sådan samme. Sofia, sæt dig pænt op, skat. Jeg samler på. Ej, jeg er ikke så god til at gætte i dag. Du må først få min tur. Så er det sidste gang, for så skal jeg også spise min mad. Jeg skal bare lige spise. Så slukker vi videoen. Så søde abonnenter, hvis I skal nå at gætte med derhjemme, så er det nu. Ja. Er det et lille dyr? Nej. Er det et stort dyr? Nej. Er det et mellemdyr? Ja. Lever det i Danmark? Nej. Lever det i Afrika? Nej. Lever det i Grønland? Hvad er Grønland? Skal... Lever det i Spanien? Nej. Hvor lever det hen? Snerev. Hvad? Snerev. Ja. Ej, hvordan kunne du vide, det var en snerev? Ej, ja, hun er sådan. Så vi tager altid en der snerev. Ej, jeg tror, I to kender hinanden så godt. Sofia, I skal lige sætte jer ordentligt med fødderne. Kan I lige sige hej? Hej, jeg tænker, det er sådan noget.